Hej, velkommen til tirsdagstips. Min hustru hedder det. Hun hader ahorn. Og for hende er det sådan mere et spørgsmål om, at de smider blade og fylder og gør ved, og de sår sig selv over det hele. For mig som dyrlæge er sagen lidt en anden. Vi har haft et rigtig trist tilfælde af forgiftning med ahorn, og derfor synes jeg lige, at I skal have det tip med i dag. Ahornforgiftning, det kan både være heste, der spiser bladene, det kan også være, og det er det, der er aktuelt lige nu, at de spiser de frøkapsler, som ahorntræerne smider. Og det kan give alle mulige former for forgiftningssymptomer, mild til svær kolik, og det kan give, det er nok så væsentligt her, en form for muskelsygdom, atypisk myopati hedder den, for at finde et mundret navn til den, som kan være rigtig, rigtig alvorligt. Det ender meget ofte med, at hestens nyrer tager skade, og en del af hestene, de går altså til på grund af det her. Så mit tip er at få fjernet de her ahorntræer fra jeres hestefolde, eller om ikke andet, så få dem hegnet ind og sørge for at samle frøkapslerne op, for dem spiser hestene altså rigtig mange af, hvis de kan få lov. Nogle heste gør i hvert fald. Så atypisk myopati og kolik er problemerne. Hvad skal I gøre? Jo, I skal hegne ahorntræerne ind, eller som min hustru vil foretrække, fæld dem. Ahorn er et udmærket brændetræ, hvis det endelig er. Godt tip herfra. Så pas godt på jeres heste. Hegn ahorntræerne inde, eller fjern dem, og have en god sommer.